Ja, men her er jeg med hænger mit tøj i tøjtik. Og har jeg tøjtik med ham det her. Det er det her, det er mit tøj. Jeg kan ikke altså, det kan ikke være, at jeg har bedre hænger mange gange. Nej. Vi går kun her og her, jeg kan ikke være til tage, at der er det kun en vej.